Godt. Så ramte jeg lige standard distribute. Og det var egentlig lige postgang for tidligt, jeg har arbejdet lidt på sliden, og den kom lige i flyvende lidt før. Lidt omkring standarder. Jeg ved ikke, om vi støtte på dem på E og I så meget før. Det er noget, vi runder en hel del på ST, fordi alle lovgivningsarbejdet er bygget op på standarder, men de er også gode at kende for jer. De er en gammel opfindelse. Man har faktisk stentavler, hvor det er hugget ned på standarder på søjler. Der siger, hvor danske søjler er udformet, så de kan bære. Så helt tilbage i antikken, så ved jeg, der var stadigvæk standarder på. Men ideen er jo på en eller anden måde, at vi får noget øget sikkerhed og ydeevne, og vi kan skifte mellem enheder osv. Producenter, hvis man har noget velkendt i det. Så det er sådan set ganske smart. Jeg personligt oplevede det på et tidspunkt, altså hvis jeg ikke går ind på en tankstation, så kan jeg tanke på en virksomhedstankstation. Hvorfor kan det? Jamen, fordi der er lavet standarder for, hvor store de rør de er. Så benzinrøret, når man tanker op, jamen, det er den størrelse ligegyldigt, hvad jeg går ind på den ene eller anden tredje tankstation. Hvis jeg køber den ene eller anden tredje bil, så kan jeg stadig tanke den på en virksomhedstankstation, fordi hullet passer. Hey. Faktisk er der forskel, hvad jeg opdagede den anden dag, at du kan ikke få diesel på en benzinbil, fordi den er jo større. Så det er fint nok. Man kan godt gøre det modsat. Det er sådan noget lort, men sådan er det. Det er fint. Der har vi standarder. Elbiler. Not so much. Tesla har nogle patenter på området, som de frigav, og de gjorde det præcis for at prøve at rykke i retning af en standard. Fordi opladning af dem her, det er lidt noget lort. Alle er nødt til at have en converter med på en eller anden led, fordi der er ikke nogen fælles standard for, hvordan det der oplader, det skal se ud. Der er meget arbejde, man har imod en standard, men der er ikke nogen vand nu. Dem er der vant til at rejse udenlands, så bliver det ved med at godt stikpropper. Lidt og lort. Der er ikke nogen standard. I Danmark eksempelvis, der har vi jo længe betalt overpris, fordi vi har et system, og resten af EU kører sådan set Tjuko-standarden. Hvor er den her? Resten af EU kører den der standard, så jordstik i Danmark, jamen, det er meget anderledes end alle resten af EU, og det bør vi så betale for, fordi vi er ikke standardiseret. Hvorfor har man ikke tænkt på det? Det har man også. Det var man meget i gang med at lave det her. I 2. verdenskrig. Men så kom 2. verdenskrig. Og så havde man andre ting at tænke på. Og på den anden side af 2. verdenskrig skulle man genopbygge osv. Der var så op og siden noget til at tage de gamle arbejde med stikkontakterne op igen. Så var det lidt for sent. Så var folk gået hjemme i retten. Så det er bare status quo i dag. Der var nogen, der tænkte, men vi nåede det ikke. Så det er lidt irriterende. Men der er masser af standard. Der er standard for, hvordan tastaturer skal se ud, hvordan skruer skal udformes, hvordan øl flasker skal udformes, hvordan øl og lukker skal udformes, osv. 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 Lille, sjov kendskærning. Er der nogen af jer, der ved, hvorfor vores tastaturer ser ud, som de gør? QWERTY. QWERTY, ja. Hvorfor QWERTY? Er det godt? Der er også folk, der heller til Dvorak eller et eller andet sindssygt. Og det er faktisk rigtigt. QWERTY er skabt, så det er ineffektivt. Hvorfor? Fordi de første ting, man brugte på, det var skrivemaskiner, der var amerikanske forbindelser. Hvis du skrev for hurtigt, så jammede de. Præcis. Så man har bevidst lavet et dårligt system, og det er det, vi så sidder og hænger med i dag, fordi der er sgu ikke nogen, der har lyst til at skifte det ud. Det er lidt svært at bare lave om på. Så det er ikke lavet optimalt. Men det er det, vi bruger. Okay. Dansk Standard er egentlig bare en virksomhed, som ligger i Danmark, så ved jeg det, at det er ikke så meget der. Men vi har en samarbejde med Dansk Standard, hvor vi simpelthen har købt adgang til noget, de kalder Standard Distribute. Hvis I går ind på library.au.dk, trykker på tilstuderende, I må også gerne tage en undermenu, det er fuldstændig ligegyldigt, hvilken undermenu, I skal bare ind på næste side. Næste side lægger der et materiallink, hvis I går derned, lægger der et standardlink. Og herinde af, der er der, apropos usability, to ting, I kan gøre. Hvis I er ansatte, så kan I hernede. Hvis I er studerende, så skal I herop. Dårlig usability, men no right, det er den her, hvad I skal bruge. Endnu gang usability, der står udtrykkeligt log ind med din AU-mail. Din AU-mail, det er ikke din AU-ID. Bare lige for advarer. AU-ID@unity.au.dk er ikke en mailadresse. Jeg ved godt, det ligner en mailadresse. Det er ikke en mailadresse. Den kan ikke bruges til noget som helst. I kan ikke bruge den her heller. Den der underkendt. I skal bruge snabel@post.au.dk. I hvert fald, alle der forbehold en mente. Hvis I går derind og registrerer jer, så får I adgang til Standard Distribute. Der har vi 376 standarder, vi har købt i fuld længde, som I kan downloade og bruge fuldstændig, som I har lyst til. Inklusiv, det er sådan, jeg tager her, 62366, brugbarhedsdesign, eller på engelsk usability engineering. Så der ligger den fulde standard på medicinsk udstyr, der ligger også to.
den her, det er de generelle guidelines, den her, det er, hvordan I gør det. Så det er den her, der er god for at læse. Det er så medicinsk udstyr. I know, jeg er miljøskadet. Men altså, det er den verden, jeg kommer fra. Der står meget godt i den. Der er også mange andre standarder. 60-61. Eller 60-601, er nogen, der siger. Det er elsikkerhed. Stadigvæk elsikkerhed inden for medicinsk standard, men stadig elsikkerhed. Så det er også en god standard for at kende til. Og der er masser af den derinde af. Ja, vi kan lige prøve at kort lige vise jer det. Så igen. Hvis vi går ind på, lige start helt forfra, library.au.dk til studerende, bare klik på den. Materialer. Standarder. Og igen, husk den øverste. Studerende. Så jeg klikker I, som var der, registrerer med studienummer, ikke AUID, studienummer og post-AUDK, ikke unit.AUDK, post-AUDK. Så ryger den til godkendelse, det er, hvad jeg siger det her, fordi de får ufattelig mange e-mails hver evig eneste uge, for folk, der ikke kan høre at læse, hvad der egentlig står her. Men det er også dårlig usability, det køber jeg som sådan, men igen, det skal være sådan der. Så får jeg adgang til Standard Distribute, den ser sådan her ud. Og der går I egentlig bare ind og søger. I kan søge i samtlige standarder. I kan bare se de første 7 sider af samtlige standarder. Det med, at der har været en lille smule med standard, og vide, at de første 7 sider af en standard, det er lige 0. Altså, der står ikke noget brugbar information på de første 7 sider af standarden. Så ja, det er fint, at vi har den, men whatever. Dine standarder, det er dem, vi havde adgang til. Og nu kan vi lige tage den her 62-366. Brugbarhedstegn, usability engineering. Klik ned på den her. Så får I den til at se, her når I kan bladre og alt det der, men der er faktisk også mulighed for at se det samlede dokument, så I får bare en pdf-fil på hele lortet, som I kan downloade. Den koster altså lige omkring 800-900 kroner per standard her, så det er en rimelig god service som sådan at have den dernede af. Bare lige for at vise jer, hvorfor de første 7 sider er lidt noget lort. Det er forsiden, det er den dansk standard kommer på. Det er ikke dansk standard, der har lavet den her. Det er bare dansk standard, der distribuerer den, men det betyder, at de får lov til at smække deres egen forside på. Whatever. Vi går lidt videre, og så står der lidt omkring bla bla. Så kommer egentlig selve forsiden. I kan se, at det er ikke dansk standard, der lavede den her. Det er IEC og ISO, der står bag den. Så whatever. Det var så tredje side. Fjerde side. Nu begynder vi at have trods alt lidt. Hvad er der i den her? Vi kan lige gå lidt mere ned i det. Vi kan se de første 3 kapitler her. Det er fluff. Scope, purpose, referencer, hvilke andre dokumenter, termer og definitioner. Så begynder at komme lidt, hvor vi begynder, at det er egentlig først kapitel 5, og det er altså side 14, så det vil sige, at de første 7 sider er en vis standard, glemt det. I får ikke noget brugbart ud af det, det er allerhøjst indrepræsentansen, I får med. Men hvad er der i? Jamen, det er lidt omkring, hvordan safety og usability hænger sammen, hvorfor skal man overhovedet investere i det her, hvad er effektive programmer, hvordan gør man det henad, hvordan med risikostyring, hvordan hænger det sammen, hvad med brugsspecifikationen, hvordan skal vi gøre det, der var noget omkring brugsmiljø, der var noget omkring tasks osv. Hvordan laver vi brugsspecifikationer og så videre og så videre og så videre. Så der er en masse gode kapitler ned efter, hvor I kan se det. Der er også noget omkring de her formative evalueringer, så noget af det, jeg nævner lidt senere med heuristiske analyser og kognitive gennemgange og så videre, det står der altså en masse mere om her, hvis det er det, I vil have med. Så masser af gode referencer på der. Og efter vi har fået alle kapitler, så kommer der nogle informative annexer, som er skide gode generelt. Det er der, der egentlig står noget. Så her kan I se, der er mange flere. Virkelig gennemgang af, at jeg sagde, den her metode, den her metode, den her metode, den her metode, og så videre, så videre. Så, den har jeg adgang til. Vi kan begynde bare at læse det. Et scope purpose, som sagt, det er bare ja, ikke så læsbart igen. Vi skal frem til omkring kapitel 5, før det rigtigt begynder at være noget. Men så begynder der at være noget der. Hvordan gør man det her? Hvad skal der være? Og så videre, så videre. Så, der er standard. Det er bare det, der er mit hovedformål med at sige det her. Og I har 376 slagsen til rådighed. Hovedparten af den medicinske, jeg står for cirka halvdelen af de 376 på ST, så ja, nogle af dem er også relevante trods alt for andre retninger. Men, og så er der en hel bygning. Bygningen er også glad for standarder. Bare lige for at runde grundlæggende set, hvad handler den her usability standard om? Jamen det handler omkring brugskonteksten, det er så de første 2 af kapitel 5. Så omkring farerelateret brug, noget omkring UI-specifikation, noget omkring hvordan I evaluerer den. Og så er der lidt, hvis vi allerede har noget på markedet, så kan vi også teste det. Ja. Whatever den anden definition af usability. Men grundlæggende set, så er det de her kapitler, der er det vigtige. Kapitel 5, hvor der er lige 10 punkter. Grundlæggende set, så handler de om, at vi skal have igen
hvor skal det bruges hen af, hvem skal bruges af, hvad betingelser er der hen af, hvilke nogle brugsting er farerelateret, hvilke farer forudser ved brug af det her, og hvordan bliver de til skader. Vi skal lave en risikostyring indover. Vi skal have noget til at spare krav til vores brugerinterface. Vi skal have en eller anden protokol for at evaluere det. Vi skal liste, hvad vi har fundet, når vi har testet det. Så skal vi lave en summativ evaluering. Det er den afslutning, vi helst ikke kan fejle, fordi så skal vi helt lort om igen. Og så er der med, hvis jeg allerede har noget på markedet, der ikke er blevet leveret, hvordan gør vi så? En af de ting, der er i kapitel 3, term og definition, den her use error. Og use error er egentlig meget god lige at kigge lidt på. Så use error, det er den her, hvor vi egentlig får en brugsfejl. Vi har en brugerinterface. Man kan sige, at den her side, det er jeres device. Den skal have et eller andet input, typisk. Den laver en eller anden behandling af de data, den får ind, og den giver et eller andet output. Det kan også godt være, at vi som brugere skal se, hvad det er, den giver output. Og på basis af, hvad vi ser, jamen så skal vi gøre et eller andet. Og det kan være, at vi ikke ser rigtigt. Så er det en perceptionsfejl. Det kan være, at vi ikke forstår det. Jamen, så er det en kognitionsfejl. Det kan være, at vi gør noget forkert. Jamen, så er det en action error. Så der er sådan forskellige typer af brugsfejl, kommer tilbage til senere. Og alt i alt, så kan det føre til en farefuld situation, hvis vi gør noget forkert. For eksempel, hvis vi aflæser et eller andet CT-billede og siger, godt, vi skal have amputeret den venstre ben. Vi har bare lidt byttet om på venstre og højre. Det er sket. Det lyder åndssvagt, men det er sket. Jamen, det er lort. Og det er jo så, fordi vi ikke forstod informationen. Det blev ikke præsenteret korrekt, altså det er ikke, fordi man bytter om på højre og venstre, når man præsenterer billeder i CT-scanning. Det gør man ikke, men vi kan godt komme til at læse det forkert. Det kunne også være, at vi fik indstillet morfinen forkert. Jamen, så er det egentlig bare, fordi vi får lavet forkert input, og så giver det forkert output. Det er også en use error, som sådan. Det er ikke, fordi nødvendigvis jeres device laver en fejl, det er, fordi den har fået et forkert input. Igen, I kunne påvirke fejlen ved at lave nogle advarsler, eller sådan, er du helt sikker på, at det var det, vi skulle. Ikke så vigtigt igen, men det er forskellen på de her tre definitioner, hazard, hazard, situation, harm. Det skiver vi lige henover. Igen har vi fat på det her med user interface, user og use environment, så igen er det bare lidt en ambition, at jeg har sagt, at det er vigtigt, at vi definerer det miljø, vi skal bruge. Det står der masser om også her. Lige en lille bitte smule omkring risikostyring og risikokontrol. I har haft en smule om det hos GDPR. Der er helt standard 14.1. I kan downloade og bruge og alt muligt andet, hvis I har lyst til at virkelig vide mere omkring risikostyring og kontrol. Men det, der umiddelbart er key ved den, det er, hvis I kan designe det, så det ikke kan bruges forkert, så er det det, I gør. Hvis ikke I kan det, hvis det er fysisk umuligt, så må I lave nogle beskyttende tiltag. For eksempel en boks henover en alarm, I fandme ikke må trykke på, men der virkelig vil trykke på den. Eller en alarm, der siger, er du helt sikker på, det er det, du vil, eller hvad ved jeg. Og ultimativt set, så kan vi lave en advarsel i Instruction for Use, eller brugsmål. Det bruger vi ikke. Det må ikke.